Her ser vi to mennesker, to drenge, som vi skal forklare proteinsyntesen om. Og det hele starter med, at vi går ind i øjet på en af de her drenge. Det sker så nu. Og vi kommer ind i øjet og ind i en celle. Så træder vi ind i cellekernen, og inde i cellemembranen er cytoplasmaet. Det er opbygget af cytosolen og organeller, og så har vi et kromosom, som koder for nogle gener. Og samtidig så har vi DNA, og det er opbygget af blandt andet nukleotider. Der findes 3,2 milliarder gange inde i menneskets 23 kromosomer, hedder det. Og her ser vi så DNA-strengen. Den har en aminosyrekæde, og et protein består af flere tusinde aminosyrekæder sammen i en lang, som så er derfor det hedder aminosyrekæden. Og disse aminosyrer de hænger sammen ved hjælp af en peptidbinding, og baseparingsreglen begynder her. Vi har A over for T og C over for G, hvor tymin sidder over for adenin og guanin sidder over for cytosin. Og en nukleotid blandt andet indeholder disse stoffer. Og her har vi så RNA-polymerasen, som binder sig til starten på et DNA-molekyle inden genet. Nej, jeg tror jeg er lidt for langt. Her sker så, at den skiller det ad. Men det med RNA-polymerase, det kaldes et promoterregion. Og RNA har også de samme baser som DNA, altså A, C og G, men den har ikke den sidste T, som ses hos DNA, for det er uracil. Denne promoterregion kan genkendes af RNA-polymerasen, der altid har baseparingsreglen TA, adenin og tymin, og RNA-polymerasen skiller den kodede streng og DNA-strengen ad. Det skiller dem fra hinanden, så der er en skabelonstreng og en kodede streng tilbage. Jeg tror, jeg er lidt bagud. Men lige meget. Men det gør den kun for et gen, og transkriptionsfaktoren gør, at DNA-molekylerne løsner sig, så RNA-polymerasen nemmere kan gå i gang. Nu sker transkriptionen på skabelonstrengen, hvor DNA bliver til mRNA. RNA har sekvenser, der er skåret væk, og disse kaldes introns og exons, hvor introns klippes fra, og exons splices sammen af splicemosoner. Derefter bliver det sat sammen til mRNA, også kaldet mRNA-splicing, og nu kommer mRNA ud af cellekernen og flytter sig hen til et ribosom. mRNA angiver, hvilke aminosyrer der er brug for, som skal sættes sammen i et nyt protein. Derfor har den navnet MMA, for den kaldes messenger mRNA. Godt, jeg er lige lidt bagud, jeg stopper lige. Og efter det, eller det med messenger RNA, det kaldes så translation. Og det der leverer aminosyren, det er en tripletkode, også kaldet en triplet. Det der så leverer de korrekte aminosyrer, som tripletkoden, også kaldet for den genetiske kode, har fortalt af en særlig form for RNA, nemlig tRNA. Og det består af nukleotider, og der findes mange forskellige måder, disse nukleotider kan være på. Molekylet kan både tiltrække og binde aminosyrer ved hjælp af en enzym, og tRNA har også en antikodonregion, som er en slags modsætning til en tripletkode på mRNA. Så kan jeg starte igen. Det som sagt kommer ud af den anden dreng, det sker i alle øjne, lige meget hudfarve. Det var det, jeg vil sige om proteinsyntesen. Jeg er lidt forkølet, så sorry, det var ikke meningen. Men tak.